Hvad siger du til, at I skal til at spille med i skoleligaen? Jeg tror, det bliver en udfordring for os alle sammen. Det er noget nyt, vi kender ikke rigtig hinanden her. Men jeg tror, det bliver en udfordring. Rigtig sjov. Et højt niveau. Så det er noget, vi ser frem til i hvert fald. Ja, I skal til at spille mod de bedste hold i hele landet, og I er lige startet som ny Sports College. Hvordan tror du, det bliver? Det bliver stort for... Det er stort for os alle sammen her, fordi vi er med til at starte noget nyt op. Så det bliver rigtig sjovt for. Hvad tror du, I får ud af det? Hvad tror du, du personligt får ud af det? Jeg får altså en erfaring. Jeg har prøvet det, kan jeg sige, når jeg spiller i skoleligaen. Så jeg skal sige, jeg har spillet i skoleligaen, og jeg tror, det bliver rigtig godt. Hvad kommer det til at betyde for din fodbold? Altså, jeg tror, jeg bliver bedre, når jeg møder nogen, der er bedre, måske bedre spillere, eller nogen, der spiller på højere niveau end mig. Så jeg tror, at jeg selv bliver bedre fodboldspiller. Hvordan forbereder I her? Så vi træner tre gange om ugen herude. To timer. Nej, halvanden times tid. Hvor høj intensitet, hvor, som du hører i baggrunden, træner kræver noget af os. Men så det er rigtig godt. Hvor meget går du op i kost og sådan nogle andre ting? Altså, nu træner jeg selv først tre gange her, og så en gang ude i min egen klub. Det er hold. Så jeg går rigtig meget op i kosten og kunne blive meget fundet. Hvad er din fodbolddrøm? Professionel fodboldspiller. Altså, jeg tror, det er alt drøm. Alle dem, der render rundt med fodbold med benene, og der er aldrig mig helt, jeg tror, det er professionel fodboldspiller.